Jeg har set hende, men ikke noget, det er ikke noget hanky-panky. Jeg har været sammen med hende i over 30 år, så der er ikke noget med noget. Det er bare Serenade to a Water Baby, sooner or later.
Der står der, at vi skal holde pause. Jo. Ryd den. Stærkt imod vores vilje. Det skal vi. Det glemmer jeg altid. Vi har jo lavet en CD for ikke så lang tid siden, der hedder Three of a Kind. Passende titel. Men den indeholder en del af det, som vi har spillet for jer. Og vi har nogen med for en gang skyld. Jeg plejer altid at have dem med og glemme alt om det. Eller slet ikke have dem med. Men prøv nu at se, hvad kreds det gør. Prøv nu at se. Så hvad skal vi sige i dag? En hund? Vi skal nok bruge penge til noget fornuftigt.